Den her lille video handler om, hvordan du kan bruge Explain Everything til at tegne og forklare ting. Når du tegner på skærmen eller skriver, så bliver dine bevægelser optaget, samtidig med at de ting, du siger, også bliver optaget. Når jeg åbner appen, så ser vinduet sådan her ud. Tryk på den lille blyant, som I ser herude til venstre, hvor pilen peger på, og hold den lige nede et lille stykke tid. Så popper det her lille vindue op. Der er nogle forskellige parametre, man kan vælge. Det vigtigste, det er farven og hvilken tykkelse man gerne vil skrive med. Når jeg har valgt farve og tykkelse og videre, så tapper jeg lige ganske let ude på skærmen på det hvide, og så forsvinder boksen. Så ser det sådan her ud, og nu er I klar til at optage. Og så trykker jeg naturligvis på den lille røde knap hernede i bunden af skærmen. Nu har jeg trykket optag og valgt blyant og farve og tykkelse, og nu vil jeg give et eksempel på, hvordan man for eksempel kan forklare, hvordan man regner en ligning ud. Jeg har en ligning her, der hedder 2x plus 5 er lige med 10. Jeg vil gerne isolere x'erne på den ene side, så det jeg vil starte med, det er at få det her 5-tal, få det væk. Og det kan godt være at rykke det over på den anden side. Og i stedet for plus 5, så skal jeg sige minus 5. Så er 2x lige med 10 minus 5. Og det er 5. Jeg vil gerne have x'et her fuldstændig isoleret, men nu står der 2 gange x er lige med 5. Jeg gør det, at jeg rykker totallet over på den anden side, og i stedet for gange, så dividerer jeg med 2. Og det giver mig så et resultat, som ser sådan her ud. X er lige med 2,5.